rejseprogrammet.dk, din levende guidebog. Sejren, hvor den underskårne kløft bare fortsætter. Det tager ikke mange timer at køre fra Las Vegas nordpå, før man er i Zion National Park. Zion National Park, som ligger her i hjertet af Utah, er uden tvivl en af de rigtig populære, og med god grund. For herinde bag de alle de her røde klipper, der ligger der en dal, og den skal man simpelthen ind og se. Eller det har jeg i hvert fald fået at vide. Nu vil jeg køre derind og se, om den er så fantastisk, som jeg har hørt. Zion National Park har så utrolig mange sites. Og man kan næsten ikke nå det hele, og man så var her en hel uge. Og derfor har de faktisk været så søde her ved selve besøgscentret og stillet op. Her er det, hvis man har under 3 timer, og på den anden side, der er det, hvis man har over 3 timer, så er der sådan en fin lille beskrivelse af hver af dem. Og jeg har 2 stykker herinde, som jeg har tænkt på, som jeg synes er fantastisk ud. Jeg vil lige gå ind og læse om dem. I gamle dage i Zion, der var simpelthen så mange biler, at man kører simpelthen kofanger ved kofanger. Det ønsker man at forandre. Så derfor i dag er der shuttlebusser, som er helt gratis og effektivt. Kører hele vejen ind, hele vejen op til toppen, men til gengæld er biler så strengt forbudt inde i parken. Så fik jeg spurgt mig lidt omkring og fik forhørt mig de rigtige steder. Og denne her Emerald Pools Trail, eller stien op til Smaragdsøerne, det skulle en af de allerbedste. Så nu vil jeg skulle op og kigge på det. Vandreturen op til Smaragdsøerne er en af parkens allersmukkeste. For man går og nyder den her fantastiske udsigt over klipperne. Men det er også en af parkens mest praktiske, fordi Smaragdsøerne ligger i 3 forskellige niveauer, så alt efter hvor meget man har lyst til at vandre, så går man bare til lige den, man har lyst til. For mig er de en af de allermest storslåede, de mest fantastiske ting ved at vandre her i Zion. Det er farvespil i klipperne. Der er de hvide, der er de røde, og så er der de her grønne prikker af træer og alt muligt, der gror her. Og for lige at sætte prikken over i, så er der små kolibrier og andre forskellige fugle, der flyver rundt over det hele. En af grundene til, at det her gamle ørkenlandskab, som Zion rent faktisk er, at det er så grønt, som det er. Det er selvfølgelig det livsgivende vand, som man kan se dryppende ned over fra klipperne og danne de her små, fantastiske smaragdsøer, som ligger hernede i bunden. Og der er et eller andet meget livsgivende netop i vand, der bare drypper ned i et banevarmt ørkenområde. Hvis der er en ting, som Zions landskab helt sikkert gør, og det er ligegyldigt, om man er her ved vandfald, der drøber stille og roligt ned, eller ned ved Smaragdsøerne, eller om man bare står og kigger ud over det hele, så er det, man føler sig lille bitte, og det hele det virker kolomægtigt stort, og det giver en stor respekt for hele naturen. Solens sidste, eller i hvert fald eftermiddagens sidste stråler, rammer herude over Zions røde klipper, så giver det alle de her forskellige farver. Og det er virkelig det her tidspunkt, der er det allerbedste til at kunne nyde den her storslåede, fantastiske udsigt, og hvad det rent faktisk er, verdens højeste sandstensbjerge. Et andet sikkert bud er Patriarkernes Hof, eller Court of the Patriarchs, som en gammel præst for omkring 100 år siden stod her og navngav dem. Og her har vi Abraham, vi har Isak og vi har Jakob, altså de her patriarker fra det gamle testamente. Der er så mange stier her i parken, men et, der er helt sikkert perfekt, specielt med det allersidste lys, det er et, der hedder Parus, som går herfra midt inde i selve dalen, og så tilbage mod campingpladsen, mod informationscenter, mod selve byen. Hvilket sted kunne næsten være mere perfekt at stå og nyde solens allersidste stråler, her hvor klipperne simpelthen bliver farvet fuldstændig røde, og stå her og nyde simpelthen bare udsigten ud over bakkerne, det der er intet, der slår det. Rejseprogrammet.dk, det er på
dansk, det er gratis, det er rejsefilm fra hele verden. Rejseprogrammet.dk, det er din levende guidebog.